Goddag alle sammen, og velkommen til Fox Games, episode 3 her, og så Nordic. Der stod, da jeg startede i game, at der var kommet en kæmpe update, og vi kommer til at mangle nogle forskellige caves, og så videre, og så videre. Fuck nu det, mand. Fuck nu den update. Så ellers skal jeg tage at starte helt forfra, og det gider jeg ikke. Men hvis I folk derude tænker, hey, den her update her, vi kender til spillet, og den her update er mega fed, og vi synes, du skal starte forfra, så skriv det ind i nede i kommentaren. Det kræver plus 10 kommentarer, at folk siger det, før jeg gør det. Så chancen for, at vi gør det, er ret lav. Det, vi skal i den her episode, er, at vi... Det, vi starter i den her episode her, det er, at vi skal ud og skaffe nogle forskellige fragment og blueprints osv. Fordi det mangler jeg, så jeg har... What the fuck? Hvorfor har jeg mistet alt mit... det er måske, fordi der ikke er power, så kan jeg ikke trække vejret eller noget. Min base rip. Det er godt, vi har tre ildtanker, så. Nå, men i hvert fald, vi er nødt til at tage ud og skaffe nogle flere blueprints, således så vi kan få lavet nogle flere ting. Shit, der er mange der. Nu skal vi prøve, at vi ikke bliver pisset på igen. Det skulle ikke undre mig, hvis vi blev det. Så, men i hvert fald, det vi skal nu, det er ud at samle så mange blueprints, vi overhovedet muligt, som vi overhovedet muligt kan. Vi kan scanne den her, tror jeg. Jeg ved ikke, jeg prøver at scanne og se, hvad det sker. Okay. Yes, jeg ved ikke lige, hvad det skulle gøre af forskellige forskelle. Dig sand. No, ellers tak. Det er sjovt, man kan digge sandet, ikke? Hvad fanden skulle man finde ud af? Hvad skulle man få ud af det? Kan jeg så bare grave et eller andet hul her, eller sådan noget? Kan jeg komme dybt ned, eller... Ja, okay, man kan jo sådan set forme området og selv. Det er jo i princippet, eller i sig selv, meget fedt. Lad os prøve at scanne den her. Gavefish er det til en... Jamen det, jeg tror bare, det er så, vi fri for at finde tingene og så videre, så det er meget smart at gøre. Som sagt, der er rimelig mange fjender herude, men jeg tror, hvis vi er gode nok, så kan vi finde de der blueprints omkring herude, men jeg er ikke helt sikker. Der ligner der et eller andet dernede. Lad os lige hurtigt gå her og få noget luft. Jeg ved godt, hvad det der er dernede. Det er ikke noget. Det var det, der vi smidt for 100 år siden. Jeg bliver med at tro, at det faktisk er et eller andet, vi kan bruge til noget. Men jeg vil helt vildt gerne se, om jeg bare, hvor mange blueprints jeg egentlig sådan kan finde, ved at bare tåle lidt rundt. For jeg er sikker på, at vi nok skal finde nogen, hvis vi bare kigger. Og jeg hader den fest der. Vi samler også lidt materialer nu, hvor vi lige vil være herude. Kan vi jo altid bare lige droppe materialer og så videre, når vi lige har lyst. Og det store akvarium, der er der forresten, jeg har fundet nogle forskellige ting, man kan takket være min Twitch-kanal og YouTube-kanal her. Det første, jeg fundet ud af fra min Twitch-kanal, det var et råd, jeg fik fra, jeg tror, du hedder Mathias, som skrev, at man kan gå ind og reparere den store motor i det store skib. Og så kan vi så fjerne det der radioaktivitet, hvilket gør, at vi kan lave også den der beskyttede dragt og have den på, således at vi ikke tager damage og så videre derfra. Ja, men vi prøver bare stille og roligt. Så men det område her, det er også et nyt område, det her. Det er altså ikke et område, jeg i hvert fald har set før. Der er mange nye områder, og nu var der også det der, der stod, der var en update. Der stod i hvert fald, at jeg kunne upgrade. Og så må vi jo se på, hvad det fører til. Om det faktisk er blevet upgradet, eller om jeg skal til at starte et helt nyt game. I don't know, man. Vi får se, guys. Ej, jeg tror ikke, jeg behøver at starte en ny game. Jeg tror faktisk, den er upgradet. Der stod jeg upgradet, så går jeg altså også ud fra, at den er upgradet, hvor det står der. Den der ser mega sej ud. Kan jeg ikke scanne den? Hvor til med at scanne den? Og den er svær at scanne. Wow, det må være noget. Okay. Spændende. Jeg ved ikke helt, hvad vi kan bruge det til, men det var et lang tid scanne. Det så rigtig lang tid scanne den. Så det virker som om, at det er et eller andet, vi ligesom kan bruge den til. Lige når vi bare kommet lidt ud på, ja, sådan et kind of, hvad kan man sige, eventyr. Vi får undersøgt nogle ting og så videre. Og noget jeg også tænker over, det kan godt være, den ser lidt creepy ud på den her måde, men jeg synes godt nok, den er en del flottere om natten. Det ser godt ud med de grønne øjne der. Nu kommer den dog hen mod mig. Det er måske knap så godt. Men ja, hvad fanden. Okay. Indtil videre har jeg ikke set nogle fragments. Lige nu der kører jeg meget på, du ved, det random sådan måde at finde mine fragments på, hvor jeg bare svømmer rundt og udforsker lidt. Og så plejede de egentlig at komme løbende. Så samtidig med, at vi får samlet materialer, så kan vi lige så godt også lige hurtigt se, om vi kan finde nogle fragments.
muligvis bliver vi også angrebet af et eller andet og så videre. Ja, og det har jeg det også helt fint med. Jeg har to medkits på mig, så i forhold til sådan skal vi lyde. I forhold til liv, der skal vi nok klare det, guys. Believe me. Oh. Okay. Nyt område derinde, tror jeg. Tænk ud til, at der er noget, vi skal bruge derinde. Der er selvfølgelig en sten der, en limestone, men det er ikke noget af det mest brugbare in the world. Inventory fuld. Er det bare sådan en... Okay, det er ikke noget. Jeg tror ikke, vi kan scanne det. Fordi det er bare blueprint. Hvad er det her? Det er dæk sand. Okay. Nu er vi kommet ud til det her område her. Må det ikke, det er meget fint, at vi kommer lidt herud. Jeg må lige prøve at holde øje med, at der ikke er nogen monstre i nærheden, så ved jeg, at vi ikke får et kæmpe chok. Fordi mine forældre, de ligger altså og sover lige nu. Og i og med, at de ligger og sover, så vil det være rigtig, rigtig dumt, hvis jeg kommer til at larme lige pludselig. De her monster, dem har jeg også fået en kommentar på. Det er noget, man kan lægge ind i store akvarium, og så bliver det så ud, kommer det sådan nogle monster, eller nogle creatures ud af det, som vi så kan bruge. Og de er så friendly. Så vi lige en tur herop. Nu bliver det dag igen, det kan jeg godt lide. Så kan vi ligesom se noget igen. Så det er meget nice. Så jeg ved det ikke. Jeg prøver bare, du ved, at kigge mig omkring hele tiden. Orientere mig og se, om vi kan finde nogle forskellige ting. Lige nu er vi fyldt op, så jeg tænker, at vi svømmer tilbage mod basen. Men på vej til basen prøver jeg så lige at se, om jeg kan tage eventuelt en anden vej. Sådan lidt udenom den her vej med eventuelt, eller det var måske der, hvor vi kom fra. Jeg prøver så vidt det er muligt selvfølgelig hele tiden at finde de der blueprints, som jeg således ikke kan finde lige nu. Men jeg tror bare, at vi egentlig bare skal spille spillet sammen med masse materialer. Og så er jeg sikker på, at de nok skal komme på et eller andet tidspunkt. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvornår 100%. Men jeg ved, at jeg nok helt sikkert skal finde det på et eller andet tidspunkt. Jeg prøver sådan hele tiden at orientere mig selvfølgelig. Og jeg kunne forestille mig, at hvis vi eventuelt prøver at svømme over mod det store skib derovre, det område derovre, så tror jeg eventuelt godt, der vil være en rimelig stor chance for, at vi faktisk fandt det blueprint, vi skulle bruge. Men nu får vi lige at se. Nu svømmer vi lige lidt videre her. Okay, lad os se. Ja, vi svømmer bare ned vores base, og så tænker jeg, at vi prøver at svømme en tur over mod derover for at se, om vi kan finde eventuelt et eller andet materialeværk derover af. Fordi der, nu har vi været dernede, og vi har selvfølgelig også fået en masse materialer, og det er også... Ja, vi mister ild. Vi har ikke ild herinde af en eller anden grund. Det er fordi, vi ikke har power herinde. Det går nok, for vi har en masse ild, og det går ekstremt langsomt. Det er bare lige værd selvfølgelig at huske på. Lad os cook og lave det her om. Eventuelt bare lige hurtigt gør det, fordi inden vi går videre, så vi lige kan få noget at spise og lige have lidt at drikke. Og så lad os tage videre den der vej der, for ligesom at se, om jeg kan finde de der blueprints. Det er egentlig det, jeg er på jagt efter. Jeg vil gerne have mit Seam of Blueprint, og jeg vil selvfølgelig også rigtig gerne have således. Ja, det her, det er stadig gået i stykker, ja. Jeg kunne selvfølgelig rigtig godt tænke mig. Wow. Lad os lige prøve at se her. Jeg kunne selvfølgelig også rigtig godt tænke mig min Seek Light. Og nu kommer jeg til at lave en cooked in dem. Det er også fint at have mad. Altså vand, det er nok det mindste problem lige nu, vil jeg sige. Lad os bare lige gøre det her, og... Det er sjovt. Jeg har... Jeg ved det ikke. Nå. Det er ganske fint. 75, 75. Eller 75, 70. Det er ganske fint. Lad os prøve at svømme en lille tur. Den her vej her. For at se, om vi eventuelt kan finde et eller andet spændende eller awesome blueprints. Den her vej. Jeg er selvfølgelig overhovedet ikke nogen idé om. Eller overhovedet ikke sikker på, hvor vi lige som helst. Eller hvor vi lige når. Eller hvor vi lige ender henne. Men i hvert fald en ting, der er i hvert fald helt sikkert, det er, at vi nok skal finde det blueprint, vi søger et eller andet sted. Så længe vi bare bliver ved med at, ved, at søge. Jeg kan ikke rigtig komme videre med min proces, før jeg ligesom får det blueprint. Så hvis vi kigger dernede, så har vi faktisk fundet et blueprint nu, og det er super duper dejligt, når man endelig så faktisk finder det der. Hvad er det der? En hårfish? Lad os bare scanne det, altså. Why not do it? Sådan der solar panel fragment. Nice nok. Lad os bare tage det. Lad os bare få nogle fragments ind. Yes. Så skal vi bare en til dem. Der er jo lidt forskellige ting lige over det hele. Det kommer lidt an på, hvor i området vi er. Jeg tror ikke det er random. Jeg tror det er placeret ud for forskellige områder her. Men der er også en til dernede. Og vi kan lige så godt bare tage ned med det samme og tjekke det ud.
Så kan jeg faktisk se, der er et eller andet der. Det vil jeg... ja. Gå væk, bro. God. Det er da også utroligt, at den altid skal komme og genere mig. Hvad er det her? Et kæmpe creature, ikke? Au. Au. Ej, nu failede jeg. Det er lidt stressende. Hvor er den henne? Hvor er den henne? Jeg skal lige passe på, den ikke kommer igen, fordi vi tog godt nok meget damage fra den der. Okay. Whoopsie. Sådan der. Nu har vi Mobile Vital Bay Fragment Scan. Nice nok. Den skal vi nemlig bruge til at lave vores... jeg tror faktisk, det er Mobile Vital Bay, vi skal bruge Fragment til at lave Seamoth. Jeg er ikke helt sikker. Jeg kan saben ikke huske det hele 100%. Men jeg ved i hvert fald, at det er en god start at bare samle så mange blueprints som overhovedet muligt. Jeg tror også, det er blevet været sådan, at man ikke bare har alle ting, men man skal tage ud og samle en masse flere. Og det gør også, at der er flere blueprints at finde. Hvilket jeg egentlig synes generelt er fedt nok, i stedet for at man bare har en hel del af dem. Det kan jeg godt lide. Når vi har 90 HP tilbage. Den gjorde pæn nas, og nu så svømte derover en tur. Nu ser det ud til, at den faktisk har besluttet sig for at besøge mig endnu en gang. Eller har den det? Jeg ved det ikke. De virker sådan lidt uterrenlige. Og jeg synes, de er sådan lidt over det hele. Eventuelt koncentrere sig om at få samlet. Hvad er det? Okay, fair nok. Der er også en dut dernede. Altså, de er sådan lidt over det hele her. Det er, som sagt, rimelig farligt område, det her. Og det er bare vigtigt, at vi selvfølgelig prøver så vidt muligt hele tiden at have fokus på, hvor de forskellige monstre og så videre kan gemme sig. Fordi lige så kan vi godt risikere, at der kommer en kæmpe monster og dræber os instant. Og det ønsker jeg egentlig ikke, fordi jeg ønsker egentlig at komme tilbage med de items, jeg har. Som I kan se, der er en gut dernede og så videre. Jeg tror lige faktisk, nu hvor vi er her, tænker jeg lige, at jeg tager en beslutning om at tage den her, tage det der fragment derovre. Nice nok, jeg lige så den. Tag lige den her limestone her. Yes, au. Ja, det. Det lyder som, der er en klam monster. Så jeg tænker lige, vi kigger os omkring. Vi scanner lige hurtigt den her. Den virker ufarlig godt nok. Solar, så får vi lige solar panel fragment her. Boom. Easy. Easy. Sådan her. Vi fik vores første fragment. Nice. Jeg tænker lige, vi svømmer tilbage med det, vi har nu. Og eventuelt lige tager os et medkit mere med. Nu hvor vi alligevel er her. Vi får samlet de materialer, vi lige kan. Vi får samlet kover og så videre. Eventuelt, så vi er klar til at have nogle batterier, så lige får svømmet op, får noget luft, svømmer tilbage til basen, og lige leverer de her forskellige items, vi har samlet. Fordi her i starten, ja, der er det altså ikke en helt dum idé. Når man alligevel er ude og lede efter fragments og samle dem og samle forskellige blueprints, så er det selvfølgelig også en rigtig fin idé at ligesom samle sig så mange materialer, man overhovedet kan, så man er klar til næste step, og næste step, det vil sige at bygge forskellige materialer og bygninger og base og dit og dat, hvad ved jeg. Så nu er vi lige en tur herinde in the base. Godt. Og det er godt nok et stort, det er et undefined egg. Det er spændende det her, synes jeg på en eller anden måde. Jeg synes det er ret spændende på mange måder. God. Jeg skal lige vende mig til min controller så igen. Som I ser, så kører det lidt rundt for mig. Kan jeg åbne her? Det der med, så er det åbent der, så kan ligger man ind her, det er sådan lige, men, ja, så det der, ikke, jeg bliver ved med lige at klokke rundt i det. Det er det der med at spille Arma og andre spil hele tiden, så bliver man røv for videre. Og vi svømmer bare videre ud og ser, om vi kan finde noget mere. Det var super dejligt, hvis jeg lynhurtigt kunne finde de fragment eller blueprints, som jeg skal bruge. Jeg tænker lige svømmer en tur mere hernede, samler lidt materialer, lige får det sidste til Mobile Vehicle Bay, hvis jeg eventuelt kunne finde den. Det kunne være super nice, så svømmer jeg tilbage, og så har jeg en lille plan, men lad os lige tage en ting engang, guys. Nu starter vi lige med det her. Hvad er det der hænger der i luften? Hvad fuck er det der? Er det... Undskyld mig, hvad fuck er det? Okay, anede ikke. Jeg ved ikke, om det så underligt ud. Yes, det så meget mærkeligt ud. Jeg tænkte bare, hvad fanden er det, ikke? Det så sådan mega farligt ud på en eller anden måde.
Nå, guys, vi prøver lige så stille at finde de blueprints og fragments, vi skal bruge. Og jeg gætter på, at de ligger i det her område her. Jeg tager lige op og får noget luft, så vi har det. Så skal vi ikke tænke så meget over det, og så svømmer vi videre hernede. Vi holder selvfølgelig væk fra monsterne, så det er muligt. Der er rigtig mange monster hernede. Vi ser endnu et fragment lige her. Og det glæder mig til at scanne og håber på, at jeg selvfølgelig får et eller andet, jeg kan bruge. Og det er ikke en anden, jeg har i forvejen. Som der, vi ser, at der er rigtig mange monster hernede. Det er et Seaglide fragment. Awesome, nu fik vi Seagliden. Det var faktisk fantastisk godt. Hov, den der går da vist fuldstændig amok nu. Så hurtigt den. Hvor skal den hen? Hvad er den? Det er vist mig den efter. Nej. Ja, de er noget uterrenligt bæst, og nu går den efter mig. Den, jeg er 100 på. Okay, den går ikke efter mig. Please stay away, bro. Der var også en herovre. Det er meget farligt område lige nu. Især fordi vi er absolut i... Det mindst. Vi har intet. Vi har knap og nap noget forsvar lige nu. Det eneste vi knapper har, det er selvfølgelig vores gode venner her, som eventuelt faktisk ser ud til at hjælpe os med at forsvare os. De er også en del aggressive, og vi skal heller ikke i nærheden af dens tis, fordi hvis den tisser på os, så... Ja. Gå nu væk med det, dig, dit lortetis. Og selvfølgelig burde det nok have fokus. Der er sådan fjender over det hele. Jeg bliver sådan helt wow stresset af, at vi hele tiden skal holde øje og orientere os. Og den der, den er farlig, den sætter sig fast på ens arm, og så bare suger den bare alenes liv væk. Den er ret farlig. Ej, vi skal nok klare det, guys. Bare roligt. Jeg har styr på det. Vi har stadig midkæt, og vi har stadig, hvad vi skal bruge. Vi skal nok klare det her, guys. Bare roligt. Jeg har fuldt udstyr på det. Vi prøver bare stille og roligt. Jeg vil gerne lige finde lidt flere blueprints, inden jeg ligesom tager tilbage. Fordi vi har ikke rigtig noget at tabe på os lige nu. Vi kan tage tilbage og lave en Seaglide for at komme ligesom hurtigere rundt, ikke? Og spørgsmålet er, om det vil give mening at gøre det nu, i stedet for at komme rundt her. Så vi ligesom kan komme hurtigere rundt og samle de forskellige blueprints, fragments osv. Så jeg tænker måske lidt, at det er det plan bliver, at vi ligesom tager ned og så lige får fikset det her, vi skal. I forhold til at få lavet os en dejlig Seaglide, således at vi langt hurtigere kan komme rundt og faktisk finde de materialer, vi skal bruge. Så det er måske ikke en helt dum idé. Lad os gøre det, guys. Lad os se her. Vi har den her Seaglide her. Vi skal bruge et batteri. Stille og roligt. Vi starter bare ud for én ting. Okay, batteri, jeg ved godt, hvad vi selvfølgelig mangler for at lave det. Så skal vi bruge en lubrikant. Det ved jeg også godt, hvad vi skal bruge. Vi kan faktisk lige gå ind og se det. For at lave en lubrikant... Nu skal vi finde det. Jeg er ret sikker på det her, er det? Nej. Oh god, lubrikanter, det er... Nu skal jeg... Ja, jeg skal have materialerne, før jeg kan lave den. Men jeg ved godt, hvad jeg skal bruge. Jeg er næsten sikker på, at jeg ved i hvert fald. Nå, i hvert fald det. Så skal vi have en cover wire. Det er måske lige værd lige gå ind og se, hvordan vi laver det. Den ligger der. Det er selvfølgelig bare to cover over. Super, så har vi styr på det. Det har vi nemlig også. Og så noget titanium. Super. Så det er bare den der lubrikant, vi ligesom lige skal se, om vi kan finde materialerne til. Jeg starter selvfølgelig med at kigge her. Jeg mener faktisk, at vi har de materialer, vi skal bruge. Nej, vi skal lige en tur ned til det her område her, der er hernede. Og lige samle nogle flere lubrikanter. De der C-cluster, det er det, man bruger til at lave lubrikanter med nemlig. Så lad os lige gøre det, guys. Nu er vi alligevel så godt i gang, ikke? Okay, så det burde gerne lige være lige hernede. Vi skal lige svømme lidt fremad. Og som I ser, så hænger det dernede. Jeg er faktisk lidt i tvivl nu, om det er creep mines, vi skal bruge til det. Eller hvad det er. Det er jeg lidt i tvivl om. Fiber mesh unlocked. Nej, se, det er nemlig ikke det. Det er ikke det her med ulleret. Det er også fint nok. Vi skal bare bruge de her gule nogen til lubrikanter, guys. Den er sulten, den er. Det er fedt nok, de faktisk har addet, så de også jagter andre dyr. Så jeg ikke kun er deres eneste target, men de faktisk også går rundt og nakker dyrene, der er rundt omkring. Hvilket jeg super godt kan lide. En super fed effekt. Kom nu. Willy? Godt, guys. Vi svømmer op til overfladen og svømmer tilbage til the base. Fordi vi er pænt og klar og ready til the next step. Samtidig med, at jeg selvfølgelig lige orienterer mig og ser, om der eventuelt skulle ligge nogle fragments eller andet godterier rundt omkring. Det er selvfølgelig ikke en dårlig ting. Vi kan lige eventuelt lige kigge under her. Der er lige sådan en dude derovre. Det skal vi lige også lige passe på. Vi svømmer bare direkte tilbage til basen. Og
Det gør vi lige hurtigt nu. Hvis jeg må lige en tur ind her først. Lige for at gå en tur herind. Og så gå herind. Og så lige tage den her med. Den her og den her. Det er måske også lidt overdrevet. Sådan der, tænker jeg, hvis du bare tager. Sådan der, så har vi lige lidt mad med, og så tager vi bare lige dem med. Og vi skal faktisk, vi mangler faktisk lige nogle ting herinde, selvfølgelig. Ja. Det er sådan lidt bugget lige nu, kan jeg se. Nå, hvor der er, guys. Vi får lige hurtigt ordnet det her, guys. Eller det er ikke bugget, men der er selvfølgelig lige nogle ting i forhold til, at vi ikke crafter noget endnu, fordi jeg ikke har sat det ordentligt op til at kunne crafte. Men i hvert fald lige nu har vi i hvert fald det, vi skal bruge til at kunne lave os lubrikanter. Så jeg tænker bare, at vi direkte laver en lubrikant. Så har vi den her, der ligger og fylder. Okay, vi ved så, at vi skal bruge tre nu. Det plejede vist at være to. Så har vi noget kover, så skal vi bare lige ud igen her en gang. Det eneste, jeg lige hurtigt vil samle, det er lige to acidsvampe. Samt bare lige til at lave noget et batteri. Og så tager vi bare lige to mere til at lave et batteri mere, så vi har et til at lade op med. Sådan der. Og så svømmer jeg bare lige hurtigt en tur. Nej, ved du hvad, det behøver jeg faktisk ikke. Jeg har jo faktisk noget, jeg kan lave om til titanium. Så vi har faktisk det, vi skal bruge. Stort set. Ej, vi har faktisk ikke alt det, vi skal bruge, fordi vi skal også have lavet sådan en kover. Kover ting. Koverledning, eller hvad var det nu, det hed. Det kan jeg selvfølgelig ikke helt huske, men det er også ligegyldigt. Vi skal bare lige have noget mere kover. Sådan der. Sådan der, så er vi klar. Så kan vi hurtigt... Wow, det er sådan lidt dumt det der, fordi når jeg går ud, så ender jeg der. Men må det ikke, vi faktisk kan grave det til på en eller anden måde, sådan, så det passer nu, hvor vi kunne det de andre steder. Lad os lige prøve at gøre det bagefter. I hvert fald lige her. Vi går lige en tur herind og crafter os en noget titanium til at starte på. Easy. Easy. Lemon squeezy. Derudover så skal vi selvfølgelig ind her og herind, og så se, så skal vi selvfølgelig ind og have lavet os det, der hedder et batteri. Yes. Så skal vi lave os en cover wire. Og et batteri mere. Yes, så er vi nået dertil, så skal vi bare ind her og lave vores seaglight. Easy peasy lemon squeezy, guys. Og det var egentlig bare lige det, vi skulle. Nej, altså, fortsæt for, at vi selvfølgelig også lige skal gå ind og lave noget vand. Det er sjovt, jeg kan lave de her pepper nu. Ikke? Hvorfor kan jeg ikke lave de her pepper? Jeg tror, at de... Fuck. Nej, det har de bare ikke gjort. Stå stille. Ej, den er så at scanne. Jeg tror, vi skal scanne den, før vi kan lave den. Hvor er det rippet? Nu skal vi lige fange dig igen, bro, fordi vi skal æde dig. Ej, hvor den flabet. Yes, baby. Lol, at vi skulle det. At vi skulle det. Det var åndssvagt. Nå, det er efter den nye update, så skal vi det umiddelbart. Altså sådan er det bare. Så skal man scanne maden for at kunne lave det. Super duper. Sådan der, så vi får noget vand at drikke og mad og så videre. Det eneste vi egentlig skal nu, det er bare ned. Og så nu har vi selvfølgelig vores seaglight, som vi selvfølgelig kan binde til 4'eren. Og nu tror vi bare... prøv at se hvor hurtigt det går nu. Hvor er det rart. Ej, hvor er det bare rart, altså. Nu kan vi endelig sådan komme fremad igen, ikke? Det er nice. Ja, det er super nice. Super. Sådan der, så er vi egentlig bare klar til at gå ud og finde flere fragments. Men inden vi lige skal det, så har jeg lige noget, jeg skal selvfølgelig lige have gjort. Og hvad det er, det skal jeg fortælle jer, guys. Fordi vi får lige hurtigt placeret. Ej, ved du hvad, det må vi lige vende med. Jeg skal lige ud af det her, tak. Det må vi lige vende med det der, guys. Fragment hunt, det er det, vi gør i dag.
så må vi altid, så kan vi tage det der store fejl til en anden tid. Okay, hej. Wow, jeg tror der var en der. Det er så nice, det går så meget mere hurtigt, ikke? Det kan godt være, der er brug batteri. Vi har selvfølgelig et ægter. Ja, der er en der. Det er også bare, nu kan vi undvige dens angreb, ikke? Vi kan jeg kan faktisk tænke nu. Det der, når det går så røv langsomt, det er bare nederen. På alle mulige punkter. Nu kan vi faktisk komme rundt nu, og så faktisk få samlet nogle af de ting, jeg gerne vil have. Oh god. Gå nu væk! Gå nu væk! Kæft for de er aggressive. De er godt nok også blevet mere aggressive siden sidst, må jeg sige. Okay. Den der cannon der, nice. Guys, vi skal bare have samlet så mange fucking fragments lige nu som overhovedet muligt. Og der er en shark, hej. Altså, vi er sådan lidt på, you know, ude i farlige områder. Vi er overhovedet ikke beskyttet eller noget, I know. I know, boys and girls, men det her, det er altså fragment hunt for the win. Og vi bliver nødt til at samle de fragments for at få det, vi skal bruge. Sådan er det bare. Men det er også derfor, vi har vores fucking sea light. Det går bare hurtigere. Nice. Det er noget nyt, det her også. Det er noget nyt, det kan jeg godt sige, at det er. Nyde det her, det er helt klart noget nyt. Jeg aner ikke, hvad det er. Der er et billede! Der er fucking billede af et eller andet. What? Der ser ud til, at der er noget. Jeg skal tænke mig om heroppe, eller hvad? Hvad sker der? Jeg prøver virkelig bare at få så mange informationer, jeg overhovedet muligt kan på så kort tid. Hvad er det her? No signal. Check data cable. Hvor er data cable hen? Hvad er det her? Guys, det er det fed. Jeg ved ikke, hvad det her er. Jeg aner ikke, hvad det er. Men det er fedt, det her. Vi kan scanne her. Vi kan scanne den her desk. Guys. What the fuck is this, man? Fragment scan, unlock desk. Oh my god. Vi kan scanne en chair. Vi kan scanne en stol, guys. Den er bugget. Vi skal lige ud og have noget luft. Guys. Det er insane. Hvad sker der? Det er fedt, at man ligesom ikke har spillet Subnautica i lang tid, og så kommer man tilbage til det her, altså. Wow, det her spil overrasker mig gang på gang. Det er som om, vi er inde i et nyt spil, ikke? Det er som om, det er et helt nyt spil. Vi behøver slet ikke tænke. Det er et helt nyt spil, guys. Prøv lige, hvad er det her for sig? Er det som om, vi kan måske eventuelt komme igennem der? Lad os lige prøve. Så jeg vil have de her blueprints nu. Kom nu. Scanner den bare stille og roligt, guys. Det er det fucking awesome, mand. Får vi chair, så kan vi lave en stol. Så kan vi scanne andet herinde? Eventuelt, kom nu. Hvad er der herinde? Ikke gør en skid. Er noget, jeg kan scanne herinde, eventuelt? Ej, men for fanden, hvor lækkert. Er der noget her, jeg eventuelt kan scanne? Nope. Jeg prøver så vidt muligt at hele tiden gather informationer. Hvad er det her heroppe? Det er et eller andet, der går i stykker. Altså, man skal bare prøve at kigge sig omkring. Hvad er det her? Det er ikke noget, vi kan scanne her eventuelt. Hvad med sådan en locker her? Det her billede her, det er syret. Det er syret, det er der er billede, ikke? Det er fucking syret. Måske var det min kæreste, hvem der ved, altså. Hej med jer. Vi zoomer lige udenom her, guys. Nice, man. Nice, at vi fandt de fragments der. Altså, det var vildt. Det var vildt. Det var fedt. Altså, det var virkelig sådan fedt. Det var virkelig sådan, wow. Wow. Jeg forstår virkelig ikke. Altså, jo, jeg får der sådan en 500.000 views per video på den her. Jeg forstår ikke, at der er ikke flere, der ser det her. Men det er fucking sygt. Det er jo for vildt. Jeg forstår det ikke. Og stop sgu ikke med at lave serier. Med er det. Nå, det. Fordi det er en genial serie, det er. Altså, der sker så mange fede ting. Okay, lad os lige tænke os om hurtigt.
Det jeg tænker jeg gør nu, det er at lokere basen, den er deroppe, ja. Fed, fed, fed. Jeg ved ikke om de har rykket rundt på de forskellige locations, også mappet af forskellige steder, hvor vi kan finde forskellige blueprints. Men jeg ved i hvert fald en ting, der er sikkert. Og måden vi får de forskellige ting på, det er altså ved at gå målret efter de der steder der. Og nu ved jeg lidt, at vi skal en tur herned, for at se om vi eventuelt kunne finde nogle andre blueprints hernede. Det gælder om at gå lidt forskellige steder her nogle gange, for at finde blueprintsene, man skal bruge. Så nu får vi se. Nå, lad os se. Der er blueprint der. Bioreactor fragment. Kan I se? Vi bliver nødt til at bare tage nogle chancer. Silver ore, nice. Eller silver ore 2, nice, det er meget godt. Det var ikke helt dårligt. Jeg risker lidt nogle ting lige nu ved at være herinde, selvfølgelig. I know. Men guys, til gengæld, så er der ikke så kun i tvivl om, at det er det rigtige valg at svømme herinde. Selvom det kan være enormt risky. Men vi har den her, vi kan hurtigt komme rundt. Jeg er så interesseret i de her nu. De her fragments, så det skal bare gå stærkt. Jeg prøver så vidt det muligt bare at komme forskellige locations rundt hele tiden. Samle nogle ting hele tiden. Lige meget hvor vi lige end er, for at se om vi kan eventuelt ordne en sandshark dernede. Eventuelt lige tage en tur ind i det her område her. Det kunne sikkert også godt være nogle forskellige blueprints. Men noget med at miste liv af det her. Nope. Det var noget med, at jeg troede engang, at vi miste liv af det her. Jeg ved ikke lige. Okay. Shark dernede. Leder selvfølgelig efter fragments. Er den fragment dernede, eller bare mig? Nope. Det var sådan en bund. Men skal lige passe på de der hajer der. Jeg har faktisk aldrig nogensinde blevet angrebet sådan en hajer der. Vi tager lige en tur herop og får noget mere ære. Hold op, vi har fået samlet sindssygt mange ting i dag, guys. I måske hvis min stemme er lidt fucked, jeg hoster lidt, men jeg streamede hele dagen og i går og i forår, så... ja. Der. Fragment. Let's go. Nice. Bare rector. Nice, if you unlocked det. Guys, I kan se, det gælder egentlig bare om hele tiden. Hele tiden ting. Samle. Den her har vi allerede. Får vi bare titanium. New proven acquired. What? Fik vi 2? Det er awesome der, guys. We got it. Okay, vi prøver bare hele tiden at se, om vi kan finde nogle nye blueprints. Der er ikke mange monster herinde igen. Der er en derovre. Fuck den. Vi har den her. Vi kan lynhurtigt komme udenom, når vi har et ekstra batteri. Så, guys, det skal nok gå. Det kommer til at gå. What? Der er lige en eller anden kæmpe monster derovre mig. Tænk, hvis jeg er den eller anden kæmpe blæksprut, der er med gået i panik. Prøv så vidt det er muligt hele tiden at tjekke, der er et eller andet hernede. Jeg fik i chok. Gold, nice. Og... så der er en mobile. Det er endnu et mobile. Hey, nu fik vi mobile bay. Det var sindssygt, det der, guys. Godt nok. Yes, baby. Det er så great. Det er så great. Nu tror jeg faktisk også, vi kan lave vores seamoff. Jeg er ikke helt sikker. Hvad er det her? Jeg aner ikke, hvad det er. Fuck den. Jeg kan faktisk scanne den, tror jeg. Kan ikke det? Nope. Vi reloader lige med et nyt batteri. Der er et eller andet hernede. Yes, den kan vi scanne. Simo fragment, there we go. Ja, den mangler vi altså lige lidt af. Portion, 30 seconds of oxygen. Nu ved vi hvad. Der er endnu et vrag der. Nice, nice, nice. Vi skal lige hurtigt en tur op her. For lige at få noget R. Hey guys, vi er så tæt på. Jeg vil bare helt gerne lige have det der Simo fragment, inden vi sådan slutter af. Der var et eller andet vrag her. Hvad fanden blev det af? Der var det. Jeg skal lige passe på de der hajer og... piratfisk. Piratfisk angreb. Take care, guys. Den er mega fucking aggressiv. Gå nu væk. Opgiv nu bare din jagt. Der er nogle fragments hernede. Simov upgrade console fragment. Nice. Fuck, vi får mange fragments lige nu. Jeg så en til lige herovre. Yes. Simov upgrade control fragment. Awesome, guys, det er fucking, det er vildt det her.
alle de fragments, vi får samlet nu, men det er også, det er heller ikke helt ufarligt, det her må jeg sige. Bare Rector Fragment, det har vi faktisk. Men vi tager bare noget titanium, det er fint nok. Okay, let's see. Scanner området for diverse fragments, der er lige noget salt der. Det er vist en cave, det her, eller sådan noget i den stil. Goddammit. Okay, jeg ved ikke, hvad sker. Fuck nu det. Vores inventory er vist fuld. Der er bare en af dem her, så vi har eventuelt forskellige ting, vi kan samle op. Som salt og sådan noget, det er godt. Det kan vi bruge. Vi skal også tilbage til basen lige om lidt. Ellers så dør vi af sult. Og tørst. Men jeg vil gerne lige se, om man kan finde lidt flere fragments i det område nu, hvor vi vil være her. Vi er jo i området nu. Ja, det er godt, du. Hele tiden spotter der. Der er også to der, det er nice. Okay, guys. Vi skal op, altså dør vi. Man dør instant, hvis man ikke kan få i. Sådan der. Det gik jo fint nok alligevel, så. Hvad er det her for en? Der er et eller andet galt, hvis vi lige tilbænder den. Okay, der er et eller andet galt med den der. Okay, lad os se. Der er et eller andet galt. Kom nu. Okay, jeg ved ikke lige hvad det er. Jeg tænker lige, vi tager lortet og svømmer en tur væk, og så tilbage igen. Kæft, de er sure, mand. Okay, der er et eller andet, helt klart et eller andet galt her. Jeg tror, at de er... Ja, der er et eller andet galt. De virker ikke lige nu. Jeg ved simpelthen ikke lige hvorfor. Det er ret træls. Fuck det. Jeg finder bare nogle nye nogen. Jeg ved ikke hvorfor. Nå, guys. Det er virkelig... Jeg synes virkelig, tiden begynder at rende ud i forhold til det her nu. Og jeg vil bare så gerne... Jeg håbede bare på, at jeg kunne få det skide Seamer fucking fright, man. Åh, god, man. Den har vi jo allerede, ikke? Oh my fucking god. Typisk, guys. Jeg tror sgu, vi bliver nødt til at acceptere skæbnen. Skæbnen i, at vi ligesom ikke har mere tid for den her episode her. Ja, det er godt. Jeg tror, vi bliver nødt til at erkende over for os selv, at vi ikke har mere tid. Vi har simpelthen ikke mere tid til at samle flere materialer nu. Ikke fordi jeg ikke vil eller noget, men tiden den render bare ud, guys. Tiden den render simpelthen ud for os lige nu. Der er ikke så meget, vi kan ikke rigtig gøre noget ved det. For at være helt ærlig, der er faktisk absolut ingenting, vi kan gøre ved det. Men guys, vi ses jo igen i næste episode, hvor det er, vi arbejder videre. Nu har vi ligesom den her mobile vehicle bay, hvor vi starter. Vi kan også gå ud og ligesom gøre klar til at finde det sidste blueprint på, i løbet af kort tid. Kan vi gøre os klar til at finde den? Jeg tror ikke, jeg kan cook den sidste her. Nope. Det hjalp lige let, det der. Det hjalp meget dårligt. Det var dumt, det der. Men i hvert fald, guys, jeg vil runde af nu, og så i næste episode, så skal vi nok finde det sidste blueprint, vi egentlig skal finde, ikke? Det er bogstaveligt talt. Det er faktisk bare den der Seamoth. Så det er noget, der tager ganske over tid, og noget, vi kan finde på ganske kort tid. Så måske finder det lige inden jeg starter episoden. Who knows? Jeg ved det ikke, guys. I hvert fald, hvis I synes, vi skal finde det sammen, så skriv det ind i kommentaren. Altså, skriv altid jeres bemærkninger, skriv jeres råd osv. Jeg begynder i hvert fald at være klar til at bevæge mig over mod det store skib og tage en lille rejse derinde. I hvert fald, guys, tusind mange tak, for at være med på den her episode. Husk i den her video et like, og hvis du er ny, så mange gange velkommen til kanalen. Så er du meget velkommen til at smide et subscribe, for at holde dig selv optaget på kommende videoer. Vi ses derude. Det var Foskems her. Hey, man.